Det er lidt ligesom en brune, det der. Første forhindring, det er lågen. Den må vi tage fra valgfri side af. Den åbner ikke så langt op til den her side. Og den åbner fuldt op til den anden side. Næste forhindring er smal passage. Galop, trav, skridt, whatever. Nå, der tabte jeg min flaske. Den finder vi senere. Denne her, vi kommer til her, det er nederstigning, men den er kun for T2'erne, så den rider vi bare igennem og ignorerer den. Skarpt højre sving her, der kommer muligvis en pil op, der markerer det. Så har vi en hæk. Høbla. Ind i skoven. Og op til højre igen. Der bør også komme en pil op, der markerer det. Forhindring nummer 4 er bakke gennem smal passage. Og den er smal. Der mangler markeringer lige nu, men de kommer op. Husk at ride lige igennem den efterfølgende. Ud til højre igen. Jeg tror også, der kommer en pil op. Så når I er i tvivl, skal I sådan set bare til højre. Der kommer en forhindring her. Den er kun til T2. Jeg kan ikke huske, hvad den er, men den skal vi bare ride igennem. Så kommer vi op til lavt hængende grene. Gør opmærksom på, hvis dommeren stopper jer, fordi at højden ikke er blevet justeret eller lignende, hvis nu der skulle være en, der var gået ud undervejs. Heroppe på hjørnet i svinget, der kommer en labyrint op. Den er ikke op lige nu. Den ligger her og venter. Og så her, der skal vi stige af. Der er det smal passage for hånd i trav. Burde kunne nås, hvis den står stille. Filmede du mig der? Det gjorde jeg, Christina. Det var så opsidning. Det var perfekt det der. Så er der slalom. Den tager nogle gange også trav. Ja. Nå. Det er rigtigt. Så skal det et venstre sving. Der tror jeg også, der kommer et skilt op.
Så kommer vi op til 8-tallet. Der mangler et skilt på lige nu. Der kan vi kun se, at den er til 2'eren. Men den er også til det 8-tal. Og der er simpelthen blevet slået en bane rundt. Ja, lige nu bliver det bare skridt. Den skal til nullerne, bare ride lige igennem her, Trine. Og så er vi ude af forhindringen, og målet er lige fremme. Udgang herfra, der går vi bare direkte ned mod hjørnet.